skal jeg lige her. Der skal noget sindssygt underligt bag. Og I må undskylde, lyden er sådan rimelig dårlig, men det er ligesom det kamera, jeg har. I hvert fald så sker der det, at jeg cykler hen til Helsinki station og venter på Jason, venter på den kommer. Og lige pludselig får jeg rigtig på sur opstød, på sådan 3 sure opstød, og tænker, ej, ved du hvad, jeg har så dårligt, jeg kan ikke gå i skole, så må jeg få fravær, så må det være sådan. Og så, da jeg kører hen over parkeringsplads til bussen, så kan jeg ikke se noget, det begynder ligesom at blive vildt, at få hvidpræg for øjnene, og jeg kan ikke se noget, bliver så svimmel, så går jeg ned og cykler og trækker, fordi så har jeg mere ro for selv. Men nej. Jeg vil jo gerne tænke, hvad fanden sker der? Jeg skal hurtigt hjem. Jeg registrerer ikke rigtig, at jeg er så svimmel, som jeg er, og ikke kan lide noget. Så sætter jeg mig op på cyklen, og jeg ser så den her bil stå der, og jeg tænker, drej den anden vej, men det vil Frejas gerne ikke. Så den drejer ind mod bilen, og jeg kørte ind i sidespejlet, og vælter nærmest over bilen og så ned igen. Og der var parkeret, så det var super fedt og rigtig akavet. I hvert fald så får jeg så sidder jeg lidt tid, jeg kan huske, at jeg sidder sådan og kigger lidt rundt, og begynder at kunne se en lille smule igen, men stadig ikke hvidprikker for øjnene. Ja. Så tænker jeg ikke ud over det, og så ringer jeg til min far. Og jeg har jo meget ringet til far, jeg kan ikke huske det. Det næste, der sker, det er så, at jeg bliver vækket på sofaen af min far, der er kommet efter mig. Og så nu har jeg så været til læge, og fået tjekket alt muligt. Og der var ikke noget galt, men hvis det skete igen, så skulle vi tage på hospitalet. Det er sådan mega creepy, fordi jeg er ikke sådan en type, der bliver nemt syg, og jeg er ikke sådan en type, der brækker sig, og jeg er ikke sådan en type, der gør sådan noget der. Så det var meget mærkeligt, men lad os håbe, det ikke sker igen, og lad os håbe, at jeg kan komme i skole i morgen. Det vil jeg rigtig gerne. Men I må have en rigtig god en god torsdag aften. Ja. Hej.